Godmorgen, boys. Klokken den er 7:15, og jeg sidder på Køge-Bugmotorvejen. En god nyhed det er, at jeg lige er sluppet løs af køen. Men det er jo sådan, som I sikkert ved, en forholdsvis usexet strækning. Det, som der ikke er helt så usexet, det er, at i nat, der flyver Vegas-jakket til Vegas på den årlige Vegas-tur. Og så kan man jo godt klare at sidde lidt i kø, når man tænker på, at man skal en tur i år. Sidste år, der var en del af jer, som fik tilsendt, der var sådan en mailingliste på 60, der fik tilsendt en masse sådan videoer, 2 minutters videoer, hvad det hedder. I år, der har vi tænkt os at prøve at gøre en anelse mere tjekket, selvom at der er ikke rigtig nogen af os, der har redigeringskundskaber til at gøre noget sådan bare det, der nærmest er tjekket, men vi prøver at samle det lidt sådan, så at at der kommer sådan nogle 10 minutters videoer hjem, så kan I sidde derhjemme og få sidelir på den der Vegas-vibe, og jeg får noget at give mig til, når jeg sidder og spiller poker 10-12 timer hver dag. Vi var afsted sidste år, og sidste år der optog jeg som sagt de her videoer. En af de sidste videoer optog, den sad jeg og så i går aftes, og det er en video, hvor jeg lover mig selv, at jeg aldrig skal til Vegas på samme måde, som vi har gjort. Jeg tror, jeg har været Vegas roughly 12-13 gange, 11-12 gange efterhånden, og samtlige gange, der har jeg startet turen med at love mig selv, at jeg skulle få sovet, og jeg skulle prøve at finde ro, men alle jeg har talt med har det ligesom mig. Det er svært at finde ro, det er svært at sove i Vegas, og det betyder også, at man bliver sådan en rigtig gammelmandstræt undervejs, og så er alting, så er Vegas ikke så fed igen. Så det er sådan lidt ligesom militæret, at Vegas er altid fedest, når man kommer hjem, og man husker de gode oplevelser. Undervejs derovre, der kan man godt tænke sådan, at den fedeste måde at tage til Vegas på egentlig ville være, hvis det var, at man kunne være der 3-4 dage, og så tage hjem og holde ferie, og så komme igen 3-4 dage. Men turen derovre i nat alene, den var små 21 timer. Så altså det der med at tage... Det der med at tage afsted og så tage hjem til 3-4 dage, det er ikke holdbart. Den sidste video, hvor jeg lover mig selv, at tingene skal foregå på en anden måde, den blev skudt 10 timer inden jeg fløj hjem sidste år, og den så sådan her ud. Godt, så er en lang tur ved at være slut. Klokken den er godt 5 om morgenen vækkestid. Jeg tager en halv time mere, så lukker jeg butikken. Tak til. Der har været 64 på listen, som alle videoerne er blevet sendt til. Det var sjovt at få alle tilkendegivelserne. Det har også været sjovt at lave videoerne, når jeg har taget rundt, og jeg har kedet mig. For jeg kan mærke, at jeg har begyndt at kede mig mere og mere i den her by, selvom der sker en masse fede ting. Jeg var derhen, hvor at jeg kan mærke, at når jeg snakker med ungerne på FaceTime, så jeg glæder mig rigtig meget til at komme hjem. Og det er jo bare sådan et sundhedstegn, ikke? Det har været en rigtig god tur, rigtig fint, meget fint, profitabelt. Jeg har lavet et par 20.000, og det har været tilfredsstillende for mig, og at jeg stadig kunne knække limitspillet. Så kan man jo stille sig selv det spørgsmål, og det har jeg gjort nogle gange, når jeg ser videoerne, som jeg laver på kamera, hvor jeg ser helt brændt af ud. Sådan tænker jeg, om det er de skillinger værd. Sådan, indtil videre, så er det fedt hvad kan man sige, er stadig har spillet til at slå det herover i hvert fald. Om det er de skillinger værd, det skal jeg lade usagt. Det ved jeg ikke. Sikkert er det, at jeg ikke kommer tilbage til Vegas, som jeg har det lige nu, på samme måde, som jeg har gjort den her gang, i forhold til at tage den her dødsrute om natten. Ikke? Sådan, det kan jeg mærke, at det er ved at være for gammel til. Det er for hårdt. Desværre findes de samme spil ikke om dagen, så det er lidt om natten, at man skal tage rundt, og det er meget noget med at sidde og vente på de gode spil, for der er mange ombud, men det er gamet. Faktum er, at det har været en fed tur, og det har været sjovt at være sammen med mange af de gamle kunder fra Pokerforum, helt Kolding-sjakket, og det har været fedt at være sammen med Christian, Steffen og Simsalabim. Nu er det over, og nu glæder jeg mig til at komme hjem til ungerne. Tak til alle jer, som der har fulgt og kommenteret. Det synes jeg har været sjovt og spændende. Hej for Vegas. Hey Steff, det jeg sagde til dig sidste år med, at jeg ville tage det stille og roligt, ikke tage på dødsruten, ikke? Ja. Det var bare en pris, nej. Det var det. Der var noget, jeg sagde for en aften, det var for sjovt. Jeg går ned og tager en taxa og ryger på noget lins. Det er jo. Vi ses, Tyberg.
Okay, men inden at vi viser klip ned fra New Orleans, så skal vi lige en tur tilbage til København. Og så er det op med en taxa klokken 4 morgen tid til lufthavnen, og så flyver vi til Amsterdam. Vi er så nære, så vi har selvfølgelig har valgt en rute, som, som tager 21,5 time. Vi sparer 2.000 per næse, i stedet for at tage den hurtigt, som har 14.000. Ja, det er hvad det er. Men ja, faktum er bare, at vi skal bruge 21 timer i fly med tre stops undervejs. Men så skulle vi også gerne være fremme. Klar til 10 dage med buffeter, godt vejr og gode spil. Vi ses i lufthavnen og inden navn. Klar, Sims? Ja, vi er så klar. Jeg er ikke så rådet, men vi er klar. Klar til 24 timer med fly? Nej, det er godt. Det er meget vigtigt. Hvad siger du til 24 timer, Sten? Hvad siger du? Hvad siger du til 24 timer? Det er ingen problemer at stille med. Så er vi i Amsterdam. Steffen sidder ved siden af mig og arbejder lidt. Simon sidder derovre bagved. Der. Og arbejder. Vi har 11 timers flytur forud, inden vi kommer til Seattle. Så er der 3-4 timers ventetid i Seattle, og så flyver vi mod Vegas et par timer. Så første del af turen overstået. Du sidder og trykker bet-knappen, så har du trykket ned på 10. De sidste 6 bet, der har du bettet for 10. Ja, jeg tror, den er ved at... Jeg tror, at Simon han tager over... Han tager en taxa til hotellet. Vent og se nu. Hold kæft, man. Hvorfor så det ikke det før? Vegas, baby. Det er godt. Er I klar? Jeg er fanden blevet med skruppen. Jeg vurderer, om inden for 55 minutter, så sidder vi ved Pokerbo. Sidder Pokerbo? Med en Heineck. Smuk. Siger du til det? Lufthavn Sims. Du kan lige spille lidt pause mere, hvis du vil. Så vi går og rammer... Det er ligesom en livbue, hvor man lige kan hoppe op og røre skiltet, ikke? Ja, det er sådan lidt. Det er, hvad det skal være.